Hej og velkommen. I dag der vil vi gerne vise jer, hvordan I selv kan undersøge ægte Journit derhjemme. Og jeg undskylder lige baggrunden her. Der har vi en grå Jaco, og han vil rigtig gerne være med. Journit det er en helt særlig sten, som er kendt for sine beskyttende og rense egenskaber. Og mange de bruger den til at absorbere negativ energi, skabe ro og skabe balance. Også i forhold til påvirkning, f.eks. fra elektronik. Den indeholder også noget unikt, der hedder fullerener, som gør den ekstra interessant faktisk. Men hvordan ved man egentlig, om ens Journit den er ægte? Det er det, vi vil guide jer igennem i dag med nogle små, simple metoder, som faktisk I alle sammen kan være med på. Det er en lygte, hvor man simpelthen skruer den ene ende af. Ja, det prøver vi så at gøre her. Ja. Og i dag der vil vi demonstrere en Saqqara-pyramide og en lommesten og et armbånd, der er lavet af ægte Journit. Du starter med armbåndet? Ja, det kan du godt. Så tager man simpelthen lige og bukker det lidt sammen her, så det lige kan passe ned. Og fanger man der, hvor batteriet kommer. Og så lyser den der. Og som man kan se der, så er der en lille smule lys i. Og det betyder, at den er ægte. Ja. Jeg prøver lige at slukke lampen, så folk kan se det bedre her. Prøv en gang. Det er lige præcis. Og det er simpelthen bare, du har simpelthen bare skruet toppen af lygten. Og så trykker man den ned i der. Og så afgiver det så lys. Ja, der var den. Kan du prøve at gøre det med en lommesten også? Sådan der, ja. Og så den der Saqqara-pyramide, den burde også kunne komme ned i med spidsen. Lige præcis. Men du har faktisk lavet noget, der er ret smart også. Der er flere forskellige måder, man kan gøre det på. Kan du prøve at forklare den måde, du... Jamen, det er batteriholderen fra en gammel lyskæde fra jul. Og så har jeg fundet en lille pære og et lille stykke metal. Og så prøver at sætte den på her. Skal vi se, der er strøm på der. Så sætter vi den ene elektrode på den ene side af stenen, og pæren på den anden side, og trykker lidt. Og så kommer og så kan man se, den lyser. Ja, og det er jo også, fordi den er ægte, så det er jo bare så fint. Så den er i hvert fald ægte nok, men det er alt vores Journit. Det kommer fra Rusland af, så... Jeg ved ikke, om du vil prøve at gøre det med de andre ting. Bare sådan lige for at prøve at demonstrere en ekstra gang. Jeg prøver at se, om jeg lige kan zoome lidt ind på, hvordan du gør det. Det er lidt svært at se måske. På den ene side der. Ja. Så nu skriger Viggo derinde, kan jeg høre. Ja, meget fint. Og så lommestenen der. Godt. Ja, men hvis I har nogle spørgsmål til noget, så er I hvert fald hjertelig velkommen til at skrive i kommentarfeltet. Tak for i dag. Hej.